Hej og velkommen til grilltips.dk. I dag der skal vi lave pizzasnegle af en ganske almindelig standard pizzadej, som du kan finde opskriften på inde på bloggen grilltips.dk. Det er nogle pizzasnegle, som vi bruger rigtig meget til at give børnene med i madpakkerne i skolen. De elsker det simpelthen, så vi laver bare en ordentlig portion pizzasnegle, fryser dem ned, og så om aftenen før en skoledag, så tager vi lige to stykker ud og sætter i køleskabet, så er der pizzasnegle til børnene. De er nu også rigtig gode til gæstemad, til en lille velkomstdrink, så laver man dem bare lidt mindre. Men i dag laver vi dem til børnene. Pizzadejen her, det er den, jeg kalder for Grilltips favoritpizzadej. Jeg har leget rigtig meget med blandinger af mel, og synes faktisk, det her det er den rigtig gode blanding, som bruges både til almindelig pizza og til pizzasnegle. Det er 2,5 dl lunken vand, det er 20 gram gær, 225 gram hvedemel, 225 gram durumhvedemel eller Tipo 00 pizzamel, 10 gram salt og 0,5 dl rigtig god olivenolie. Fremgangsmåden kan du se inde på grilltips.dk. Nu skal dejen lige rulles ud, så den stort set fylder hele skærebrættet her. Så er den klar til at komme fyld på. Fyldet er meget enkelt. Det er koncentreret tomatpuré, som jeg bare lige presser ud her. Smør det lige ud med en ske. I dag laver jeg så pizzasnegle med skinke i strimler. Det kan også være hakket pepperoni. Det kan simpelthen være det, man lige har af rester fra en aften, man har lavet pizza. Tidt så gør vi faktisk også det, at vi bruger. Vi gemmer en rest dej, når vi har lavet pizza. Og så laver vi lige pizzasnegle, når vi er færdige. Så skal der krydderier på. Det er tørret oregano. Når jeg ruller den sammen nu her, så strækker jeg lidt dejen, trækker lidt dejen, så vi får den så lang som muligt. Og så bliver den rullet sammen til sådan en god lang pølse her. Og så kan vi skære den til snegle. Først så trimmer jeg lige den sidste ende her ud af, væk med den. Og så skærer vi sådan nogle pæne skiver. Og så er tricket så, at når man har skåret dem i skiver, så vrider man dem lige en gang, klemmer dem sammen igen, trykker dem lidt og sætter dem. Vrid dem, tryk dem sammen og sæt dem. Det er faktisk også det, man kalder pizzaknuder, det her. Men det giver bare sådan en god effekt, når man lige vrider dem med fyldet i. Da jeg vælger at lave pizzasneglene i min Charbroil gasgrill, som har sådan en fantastisk rest heroppe, jamen så vælger jeg faktisk at lægge et stykke bagepapir heroppe, i stedet for at bruge bagesten. Og så lægger jeg pizzasneglene heroppe på, eller pizzaknuderne, som jeg også kalder dem. Grillen er sat til ca. 200-220 grader, og de skal have godt et kvarters tid. Så er de klar. Så har vores pizzasnegle fået kvarters tid, og de er færdige. Og de her pizzasnegle, de er super lækre at spise med det samme, når de er kølet lidt ned. Men de er så også rigtig gode at fryse og tage op. Og der kan de spises både kolde, eller man kan genvarme dem i ovnen. Nemme pizzasnegle, lavet på den nemmeste pizzadej. Og med de rester, man har tilbage fra, da man lavede pizza. Velbekomme.